Hej derude, og velkommen til den her torsdag. Vi skal tale den svære kærlighed. Vi skal tale om negative bindinger. Det er Annelie fra Næstved, der har spurgt, om jeg ikke vil tage ordet negative bindinger op. Og det vil jeg rigtig gerne, fordi jeg taler meget om det, og det handler i den grad om oppe teorien. Fordi når du er en negativ binding, så er du gået ned i stedet for at være gået op. Så når du er en negativ binding, så har du lagt ansvaret for din lykke, dit overskud, din glæde over på et andet menneske. Og hvis han ikke giver dig det, eller nu siger jeg han, fordi det er ofte det, vi gør ved vores mænd. Det kan også være en veninde, det kan også være en chef, men lad os nu lige sige, det er en kæreste eller en mand. Når han ikke giver dig det, så begynder du at brokke dig, at bitche og skælde ud og blive en rigtig sur kælling. Og når han oplever, at du er en sur kælling, hvad tror du så, han gør? Tror du, han tænker, nej, hvor er hun skøn og dejlig? Nej, så tænker han, åh, jeg trækker mig lige lidt. Og når han så trækker sig lidt, så bliver du endnu mere frustreret, så bliver du endnu mere sur, så bliver du endnu mere irriteret, og så brokker og bitcher du endnu mere. I det der får I lynhurtigt etableret en negativ binding, fordi I er sammen om en hel masse, men det I er sammen om, det er alt det, der er svært. Og jeg siger ikke, det er dig, der starter. Jeg siger bare, at hvis nu du kan se, du er en negativ binding, så vær den, der slutter. Hvorfor ikke være den, der slutter? Hvorfor ikke være den, der er solen og ved, jamen hvem fikser hvem? Jeg fikser mig. Det er faktisk ikke min mand, det er ikke min kæreste, det er ikke min veninde, det er ikke min chef, der skal fikse mit gode humør. Det er mig. Og i det øjeblik, jeg gør dem ansvarlige for min lykke, for min glæde, for mit overskud, og de ikke giver mig det, så er jeg på den. Men jeg kan tage min power tilbage, jeg kan tage magten tilbage, og jeg kan gøre det selv. Jeg kan gøre det selv ved at vide, at det er mig, der gør mig glad. Det er mig, der skaber mine dage. Og de negative bindinger, jeg har, det er fordi, jeg lægger forventningen ud til andre, og de kan ikke løfte dem. Den tænk at lægge det store ansvar ud på et andet menneske. Et andet menneske kan slet ikke bære det ansvar. Det andet menneske har nok at gøre med at løfte ansvaret for selv at blive grundglad. Du skal sørge for at blive glad på grund af dig, og når der så er en kæreste, en veninde, en chef, hvad det nu end er, der bidrager til noget ekstra, så skal du se det som en bonus, men du kan ikke forvente det. Men begynd at arbejde på at skabe gode dage selv. Det gør du via det her morgenboost hver evig eneste dag, så stiller du dig ovenpå. Og du skal forstå, hvad du laver, når du laver negative bindinger, fordi du håber på, at nogen kan redde dig. Du redder dig. Du fikser dig. Vil du vide noget mere om det, så gå ned og læs det boost, jeg har skrevet her til morgen, og det hedder forstå, hvorfor han er faldet ned af tronen, og det handler lige præcis om den dynamik, der er i parforhold, når man skubber til hinanden og kommer længere og længere væk, men stadig bliver sammen. Gå ned og tag en dejlig torsdag, det vil jeg gøre, og gå ud og skab den lige præcis, som du har lyst til. Det handler om, at du tager en dag, i stedet for at vil have en dag. Det er dig, der skal designe det. Det vil jeg gøre. Jeg vil have dig med. Ha' det godt så længe. Hej!